Hi, og velkommen til endnu en stream. Ham jeg satte med, han gav et spil med sig. Og vejen på den anden side. Og i dag skal jeg simpelthen lave en shop. Ej, hvor spændende, siger vi alle sammen så. Nå, kan se, så døde jeg med alle mine ting. Det er sådan en sommer, fordi jeg stod og FK'et. Så. Ikke så godt. Sådan der. Bup. Sådan der. Så har vi fået smeltet lidt mere. Smeltet lidt mere. Så bare 4 stik, så har 4 stik, ja. Så kan bare sådan her. Sådan der. Jeg tænker måske, den skal være her. Der til. Bum, bum, bum. Sådan der. Gør lidt mere naturligt. Bum. Vi kan bare pisse ind om blokke, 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 blokke. Han stømme, vi kan. Se her, det må være fint nok. Det var den her form, jeg havde skulle lave, har lavet. Se. Så lavede de baby der, så babyerne. De var så derind, for der er sådan noget vand, og så blev så brændt, når de blev store, så på lidt der. Bups. Bum, bum, bum. Jeg tror bare, at den her stream bliver nok en cirka en time lang. Længere tror jeg ikke, den bliver. De her spørger, den bliver kort. Det kommer an, hvornår vi er færdige med at bygge. Måske vi laver den sådan. En shop ligesom aktig som den der. Der er hende, der skal have noget. Ej, nej, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at vi laver den sådan
De her pæle. Sådan, sådan nogle pæle. Sådan her. Bum. Og så den pæle, den står så. Okay. Men den står her. Jeg kan ikke være her farvet min butik. Ved jeg ikke, hvor milden er han. Det vil jeg gerne helst sige, jeg har ingen penge. Hvorfor kan jeg høre så mange zombier? Er de hernede? De burde også kunne høre dem. Jeg tror, det er fordi, det er... Nej. Det ved jeg godt ikke. Ja, hvor er der zombier? Så må du være en grot eller noget sted. Okay, det må det så være. Det er en grot. Sådan der. Boom. Jeg gider ikke lige sætte skilte i dag. Jeg tænker bare, at jeg bygger selve shoppen. Hold da bare, jeg skulle lave det som en video. Videos. Okay, hvad så gør vi ned? Dong, dong, dong. Dong. Sådan her. Bum. Bum. Nu skal vi ikke høre min computer, den larmer rimelig meget lige nu. Det går her. Her er nogle fakler. Det her. Glowstone, glowstone, glowstone. Jeg tænker bare, vi bruger glowstone stedet her. Noget af en kort livestream, hvis jeg bare, det var det her. Men det er det altså bare, dreng.
Da ist mal Leo. Will ich spawnen, oder? Nein, weil ich spawnen. Finger so. Jeg kan ikke se det hele kigge. Lige se hvor langt. Jeg tror bare, om kort lille stream, tror jeg vi holder for i dag, så vi ses.